Hej, jeg vil gerne kort præsentere mig selv og mit projekt. Jeg hedder Karina Anov Chapman. Jeg bliver 40 år her til august. Er gift og mor til 2 piger på 8 og 9 år og en bonussøn, der bliver 16. Jeg er stressvejleder med speciale i kvinder og stress. Min historie er, at for snart 3 år siden bukkede jeg under med stress og en medfølgende svær depression. For mig var stress noget, der ramte hovedsageligt middelaldrende mænd, 50 plus, med 50 plus arbejdstimer og en meget ansvarsfuld stilling. Ikke sådan en som mig. Men det gjorde det. Jeg lå der. Og jeg vil simpelthen forstå, hvorfor. Jeg fortalte åbent om, hvad det var, jeg gik igennem. Og jeg oplevede, at utrolig mange, faktisk for uroligt mange kvinder, nikkede genkendende til det, jeg fortalte. Statistikkerne bakker også op om, at der er flere og flere kvinder, der i dag bukker under med stress. Og hvorfor er det så sådan? Ja, det er her, mit projekt kommer ind. For jeg har skrevet en bog. Den hedder Linedanserinde, den moderne kvindes stress. Og den er faktisk lige her i manuskriptudgaven. Den er sendt til mit forlag og bliver sendt i trykken til august. I den fortæller jeg ærligt om min oplevelse af at gå fra at suse derudad og føle, at man kan det hele, til bogstaveligt talt ikke at kunne noget på grund af stress. Og jeg fortæller også, hvorfor at det er, at så mange kvinder i dag rammes. Og her vil jeg så læse lidt op af det, jeg har skrevet. Linedanserinde. Vi er alle linedanserinder. Som moderne kvinder bevæger vi os i noget af en balancegang mellem alt det, vi mener forventes af os, og ikke mindst det, vi forventer af os selv. Vi balancerer iført høje stiletthæle på en tynd line, spændt ud i de høje luftlag, og uden nogen form for sikkerhedsline eller net, der eventuelt kunne afstøde faldet, skulle vi miste balancen. Og sandsynligheden for, at vi mister balancen, er meget stor. Det føles som om, der fra alle sider puffes til os. Men hårdest af alt er det os selv, der skubber. Alle de forventninger og krav, vi har til os selv. Vi har fået alle mulighederne. Kan det hele, og så skal vi det også. Og vi gør os umage. Vi skal være en god veninde, en god mor, en god datter, en god kollega og en god kone. Og faktisk er god ikke godt nok. Vi tilstræber det perfekte. Vi kvinder kræver perfektion af os selv i alle henseender. Vi er gode til at have kontrol med hjemmet, børnene, arbejdet, ja hele balladen. Men vi har svært ved at finde vores retning i livet og give udtryk for det, vi selv ønsker. Vi ved ikke rigtigt, om vi har det, vi vil have, og har svært ved at udfolde os. Kvinder skal i dag klare det samme fuldtidsjob som deres bedstemødre og oldemødre gjorde før os. Samtidig skal vi have en fantastisk karriere. Vi forventer os selv, at vi skal kunne det hele, og det giver en konstant følelse af ikke at kunne slå til på nogle punkter og hele tiden være bagud. Vi halser efter, strækker og bøjer os som en anden slangekvinde, men lige lidt hjælper det. Vi kan simpelthen ikke følge med og har ingen mulighed for at nå alt. Men hvis vi hele tiden anstrenger os, for ikke at falde ved siden af den fine linje, vi balancerer på, for at være på forkant med tingene og opfylde alle krav, vil vi med tiden blive træt helt ind i mag og ben.
Jeg håber meget, at du vil støtte udgivelsen, der er delvis selvfinansieret, og derigennem sikre dig din egen udgave af bogen, når den udkommer til oktober. Her er der også mulighed for at få dette fine armbånd med en lille linedanserinde amulet. Og sammen med den er en lille vejledning til, hvordan du kan gøre denne lille linedanserinde til en vigtig og stærk medspiller, når det gælder din balance og ro i hverdagen. Så på forhånd tak, og så kan det være, at vi ses til releasepartiet til efteråret, når bogen udkommer omkring 1. oktober. Hej hej.